Hej og velkommen til i dag. I dag vil jeg vise, hvordan man sætter sådan en Xbox 360 op på det fjernsyn over i venstre hjørne, eller højre hjørne, eller et eller andet for jer. I hvert fald derovre, hvor jeg kigger nu, og hvor jeg peger. Ja, lad os sætte sådan en fælder herop. Og jeg har det bedst med, når den ligger ned sådan her. Så, men det her sammenfald. Bare I husker, at det, når der står Xbox 360 op på toppen, eller når I kan se, at det her det bliver sådan her, eller et eller andet, når I selv finder ud af det. Så der er sådan nogle under nogle dutter, og man skal sætte den på. Men det er så dumt, fordi hernede der har vi en køler, eller et eller andet. Jeg har det bedst med den ligger ned, fordi der er ikke noget under, og jo, det er ikke noget. Nå, men jeg sætter lige min kamera over. For nu blive noget. Som I kan se, så ser I baggrunden her. Den gamle fjernsyn, men der hænder lige ting. Et strømstikke, og det er sådan en kæmpe stor bokser. Så har vi det her, og det her. Så den lille, det skal ind i her. Og så tager vi det over i strømstikken. Så her. Så henter jeg lige Xboxen. Det står derovre på hovedet. Xbox på hovedet. Ja. Og så får det lange kæden her. Det her med den tykke. Vi skal så så skal den ind i den herovre. Og det vendes op. Og så har vi den her meget gerne lyse orange. Ja. Og så altså en klar. Så den her. Nu til sagen. Og så man kan få noget af det spidende. Sådan lidt her. Altså du har sådan en gammel fjernsyn som mig, og jeg er så sikker på, at du skal søge en AV1. Og så siger vi, at det her det er et, og jeg tror de originale farver det er hvid, rød og gul. Så hvid det skal i hvid, og rød skal i rød, og gul skal i gul. Og skal den fra sådan, det er ikke så vigtigt. Så har vi sådan et her. Det skal så også ind i Xboxen. Hernede. Inde i
den her. Lige der. Ja, så den her. Den plejer jeg ikke at sætte i, men jeg vil faktisk ikke, hvad det gør. Så skal jeg lige dreje igen. Beep, beep, beep. Så er det Xboxen. Du kan I se, jeg skal lige rykke det frem. Så kan I se, at nu lyser det. Det er bare for det gamle lort. Her kan I se, fordi det er sådan her gamle lort. Det er lige der. Og en backspax. Og lige nu, der kan jeg ikke se. Men i hvert fald er Minecraft på. Og jeg ved ikke om i en dag, der skal vi lave en Minecraft video. Men, eller i Minecraft på Xbox video. Jeg fik det i dag, den 10. i, eller jeg ved faktisk ikke lige hvad dato det er. Men i hvert fald, det er et dejligt fjernsyn. Så totalt gammel. Og her gør jeg Minecraft og games og movie og musik og apps. Jeg kan godt nok ikke lide Xbox Live, men jeg tror godt nok jeg vil lave nogle Call of Duty Black Ops video og noget Motorsport 3 og Minecraft. Og ja, gør det.